Så jeg var spændt på, hvad skulle der ske? 10 måneder season er slut. Er det så også slut med top 100 rewards? Jeg spurgte jer, I sagde nej. Så sagde jeg, fint nok, jeg prøver, og jeg har fået top 100 rewards. Og det er ikke første gang i år, vi har åbnet for Mehmet. Måske det sidste gang, det ved jeg ikke, det må tiden vise. Men jeg husker selvfølgelig at følge Mehmet på de sociale medier, der er link i beskrivelsen. Kæmpe tak for at lade mig åbne, men ikke blot tak for det. For det er ikke blot en top 100 pakke, vi skal åbne, og så er det hurtigt videre. Mamma har 27 packs liggende. 27. Det er før, der er claimet Rivals Rewards, og det er før, der er claimet VL Rewards. Altså, hvad sker der? Det er content, det er det, jeg kan lide. Content, det fortjener follow. Følg om. Og så er jeg bare spændt på, hvad skal der ske i dag? Altså, hvad skal vi pakke? Jeg har ingen anelse. Men det, vi har på gang med det rewards, må jeg hellere gøre noget, jeg ikke fik gjort i går. For der er rigtig, rigtig mange af jer, der stadig køber det her merch, hvilket betyder meget mere, end I aner. Og et, der er mange, der spørger, hvornår der kommer tilbage på lager i de forskellige størrelser, som XL, small, eller extra small, extra large, large, medium og small. Inden for en uge til to, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Og jeg ellers, jeg der sendte billeder til mig på Instagram. Jeg lovede, I vil komme med i den her uges video, som så var rewards video. Så fik jeg det ikke gjort. Så jeg tænker, det er okay, I kommer med i top 100 i stedet for. Fordi hvis man køber merch, sender billedet, jamen selvfølgelig, så skal man ned i en video. Så vi starter med Asmus her. Der rocker broderings hoodie en total clean. Så shoutout til Asmus Jakob, for den hedder det med K. Det er derfor, han lige fik shoutout til hans mellemnavn. Så har vi Patrick her. Lidt ældre billede. Men jeg ved ikke, om jeg har set det før nu. Nå, i hvert fald shout-out til Patrick. Ja, okay, og shout-out til Gustav. Det er ikke ham, der har hoodien på, men så shout-out til Tobias Møller i stedet for. Det betyder seriøst meget selvfølgelig at se jer gå i de her hoodies. Men at se en god ven, som Tobias Møller også går rundt i den. Og hun har købt at lægge billeder på Instagram. Det var sådan, okay, wow, jeg så det, mens jeg var live på Twitch. Så jeg var sådan, okay, damn. Det er sådan, det reddet bare min dag. Og så har vi også lige William Mikkelsen. Har jeg flere? Jeg har her. Mads Juhl 08, han skrev også, han håbede, at han kom med i en video, så det gjorde han. Og til sidst, Noah Vandborg, han har købt en sort hoodie og en hvid hoodie, det må du bare respektere. Så jeg ved, hvor jeg købte den, del i Mester.dk, men ja, i hvert fald, hvis jeg køber, så husk at sende et billede til mig. Så I selvfølgelig lige kan få et lille shoutout. Og selvfølgelig tusind tak, som altid, til folk, der køber merch, det betyder langt mere end I aner. Der er nyt merch på vej, vi skal nok restock snart. Det var faktisk de fleste beskeder, det var sådan, hvornår der kom nyt på lager, ikke så meget med folk, der sendte billeder. Men jeg beklager, jeg havde glemt jer i rewards-videoen, så I kom med i top 100 sted, hvor jeg håber, det går an. Og ja, lad os bare have i gang med den her top 100 rewards. Nummer 89 i verden, så langt, så godt. Er det back-to-back 89? Vi havde også 89 sidste uge, havde vi ikke? Jeg ved ikke, hvad chancen er for det. Nå. Det er selvfølgelig lidt langt nede i top 100, så der er kun fire flere picks, der er kun 200 k-pack. Men jeg tænker ikke, vi mangler packs. Men nu er jeg også spændt på, hvad kommer der til at ske? Flere picks, det har jeg selv åbnet. Men når man åbner 11 i en pakke, hvad sker der så? Ser vi så mix up af footbirth, det er shapeshifters headline, altså team of the season? Eller hvad bliver temaet? Det finder vi ud af. Første player pick, lad os se, om han har noget. Gemt her, Immobile, Promise. Han har et lækkert kort. Og han vil også have Promise, så han får Promise. Det er sådan en, jeg godt kunne bruge til min takle Figo. Lækkert kort, 5-stjernet skills. Neymar har 5-stjernet, Mbappe har 5-stjernet. Det har han Danovic ikke. Han er nok en fin nok keeper. Rating message er den måske meget standard. Vi snupper en 94. Så kører vi videre. Rating skal gerne lige op. Lidt op. Kom. 2. Jimenez. Europa League. Moreno, det må være touch. Vi snupper Gerard Moreno touch. Og lukker den her top 100 rewards video af på Teixeira. Eller Eriksen. Der er faktisk gode muligheder. Teixeira ser sindssygt ud. 98 pace. Jeg har mødt ham før. Han er lynhammerende hurtig. Han siger nej til Eriksen. Han vil have Teixeira. Fin super sub til ham på Promes. Ja, han er nu vidt til Moreno. Tænker jeg ikke, vi skal snakke for meget om. Så vi gemmer dem. Og nu glæder vi os for at se. Næsten 2 mil coins liggende. Plus 3.000. Ja, 3.000 kampe. Hvad siger holdet? Ja, men jeg tænker ikke, han kan bruge sig. R9 selvfølgelig. Han er ikke helt op på 93, men det. Han kommer nok op på et tidspunkt. Han har selvfølgelig Neymar, han har Mbappe. Det er et ganske fint hold. Se, ikke undervurder Benz. Okay, ikke undervurder ham. Han er god. Jeg ved ikke, men Insigne og Traoré er nok også meget fint. Så udmærket hold. Jeg vil sige, Promes personligt synes jeg er bedre end Insigne i forhold til indskiftning. Ja, nu skal vi bare have... Nu skal vi bare have åbnet en masse packs. Som mange mænd har fået rang 1 i Rivals. Div 1, vel og mærket. Altså, hvis vi ikke pakker noget i de her 34 pakker, så ved jeg ikke, hvornår vi nogensinde gør. Det er en pakkeåbning, jeg ved noget. Lad os hoppe ud i det. Okay, jeg kan dog se, at der ligger 5k og noget 15k. Jeg tænker, vi lige springer over. Vi springer over de første. Og så er det vist 25 op efter. Det kan vi leve med. I stedet for, så tager vi nogle 25k packs, hvor vi nok ikke får det hele store. Får et board. Casillas. Ja, det er første gang, hvor jeg har fået ham. Sagde ingen nogensinde. Kan være, vi er heldige, der ligger noget i en af dem. Der er en walkout. Første dag. Det er en inform. Det er en, jeg siger Zapata, fordi ham fik jeg selv. Så det er 88 rated. Okay, fint nok. Det bliver forhåbentlig ikke det højeste, vi ser. Men 88 Zapata, det er godkendt en 25k pakke. Jeg tror, det er slut med 25. Nu kommer der en 45. Så kommer der vist nogle sådan lidt pakker igen. Kan der ligge noget i de her 45? Ikke bort. Nice. Please, snart giv os en... Et... Nej, Libertadores. Ja, okay, Thiele, det giver i hvert fald væk, det nok er derfra. Han er ikke så god, desværre. Vi får et spilkort til Fuensilida. Totalt meget yndlingsspiller. Okay, inform Libertadores. Så mangler vi, hvad? Touch.
For birthday, shapeshifter, headliner og alt det der. Men vi mangler stadig en del endnu. Og det kan være, at vi kan få en af dem nu. Det kan vi ikke. Eller hvad kan vi? Jo, ja, det er normalt en form. Så samme farve. Holland angriber. Mem, ikke. Nå, Vihorst. Væk. Fækhorst. Ved ikke, hvordan det udtales. Skætter på F. Fækhorst. Et eller andet. 86 rated. Ja, ja. Endnu en form til samling. Det tager vi. Hvad med en headliner? En shapeshift? Jeg kunne også godt snart tænke mig at pakke noget ekstra. Noget nyt. Noget normalt. Walkout. Så har vi også det med. En Kroos, en Øsil, han er ikke walkout, hvad mener jeg? Det bliver Thomas Müller. Ah, så god er Øsil altså ikke længere. Det, desværre, kan man sige. Thomas Müller, endnu en farve til samlingen, som vel er guldagtig. Ja, det er fint, vi tager det. Tredje kort af walkout, hvis jeg absolut skal til. Jeg tror, vi er nede på hvad? Det her, det bliver sidste pakke, der er ikke walkout. Det bliver sidste pakke, hvor der ikke kun er spillere. På Jan Sommer. For Burki. Jeg løg for jer, sorry. Men nu er det kun spillere, vi snakker om 50, 125 og så den der vilde pakke til sidst. Hvor jeg ikke ved, hvad der kommer til at ligge i, men jeg glæder mig alligevel. Så jeg er første 50, ikke board, så er vi ligesom i gang. Anden 50 pakke, der er board, og der er walkout, og det bliver en inform igen. Irland, Doherty. Er et inform, okay. Ja, den hæver nok ikke mange overskrifter hjem som 84 Doherty, så vi skal bare videre. Det er så 100 pakke sted nu. Okay, grønt link, FIFA bingo, ja. Gode tider, når man så det. I kan stadig se Draft Bingo, det er på kanalen. Episode 3 kommer snart, tror jeg. Nå, 100k packs, der burde gerne være boards, der burde gerne være walkouts. Der er en jeg ved ikke, hvad det er. Er det stadig inform? Det angriber, det er en det er normal Cavani. Nå. Jeg synes heller ikke, jeg så noget som helst, der indikerede, at det skulle være special kort. Så vi tager en normal Cavani, men vi havde foretrukket sådan en inform Suarez eller et eller andet. Få en hentakker for Cavani, okay. Vi håber lidt, at den næste 100 kopæk er bedre end det her. Det var okay, men det kan være langt bedre. Når alle special kort er ude, hvorfor ikke giver os dem? Vi har ikke set skyggen af shapeshifter og headliner og jeg ved ikke hvad. Det er kun informs, normalt kort, Libertadores, det gider vi ikke. Så kom med noget nyt. Det er Libertadores igen. Peru, er der nogen gode på Peru? Send der bak, så tror jeg, at svaret det er nej. 84, hvordan det er? Ja, vi... Ja, nej. 65 pace, Jesus Christ. Ja, det kunne være bedre. Nu snakker vi... Ultimativ. Vi snakker 125k, og vi snakker... Ikke engang walkout, okay. Fair. Inform. Nice. 83 Rokin i 125k pack. Godt, jeg ikke spiller til rang 1 i Rival for at få det der. Og Smalling. Det hjælper jo lidt, tror jeg. Næst sidste pakke, det er 125k. Den første var ikke så god, den anden... Jeg havde ikke et board. Okay, det var... De der kort igen, jeg bliver snydt hver gang. Nå. Der var ikke noget i de der 125k packs, hvilket er ret vildt at tænke på. Der er så mange special kort i packs, og så får du det der. Åh nej, det er ikke engang sikkert, der er port. Åh nej. 82 gemmer. En 83 dublet. Oh my god. Ingen port i en 125. Og nu skal vi ind og åbne en top 100 pakke. Jeg kan ikke bebrejde ham, hvis han ikke tror på mig nu. Så er der sikkert ikke engang walkout i den pakke. Ej, det skal der være, det skal der være. Det er tid. Sommervarme pakke med 11 spillere. Vi snakker once to watch, scream, bedste hold, slutspillet, vejen til finalen, fremtid, stjerner, hovednavn, kick-off, vinter, opdatering, formskifter, footfølgelsdag eller tots. Jeg har set en enkelt pakke eller to af dem her, hvor det bare har været rent tots. Det er jo ikke det, jeg er ude efter, men jeg forventer, at det bliver sådan 90% tots, men jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg håber jo på Foot Birthday, eller shapeshifters, sådan Ronaldo shapeshifter, eller Messi shapeshifter, eller et eller andet. Men deres touch er heller ikke noget, man siger nej til. Så hvad siger vi? Vi siger goddag, og vi ved ikke, hvad det bliver, men vi gætter på touch. Det bliver Argentina. Det bliver højre ving. Det... Nej! Jeg troede lige, vi skulle til at sige hej til Messi. Og så bliver det De Maria. Det var slet ikke fair. Oh my god, det var ikke fair. Jeg var sikker. Jeg var sikker på, at det rent faktisk var Messi. Nå, men jeg ved ikke, hvad der kan ligge i. Lad os tjekke, om det bare bliver rent touch. Eller lad os se, hvad EA har i godteposerne til os. Den gjorde ondt det der. Jeg ved også, den gjorde ondt på Mehmet. Så hvad siger vi? Noget iblandt? Eller bliver det rent touch? Det bliver... Ter Stegen og Ribéry. Lala er også godkendt. Renato Sanchez fien. Hakimi gjorde også for lidt okay. Det er primært touch. Men altså, Ribéry er ganske godkendt. Shapeshifter. Champions League. Touch. Plus Libertadores, normal, inform. Vi har godt nok været mange kort igennem. Men Di Maria, 3 ratings højere. Et smut til Spanien og spille i Barcelona. Så havde vi været rimelig godt tilfreds. I stedet for, ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg skal sige. Jeg ved faktisk ikke, om det er godt eller dårligt. Jeg ved bare, vi giver mig det på transferlisten. Og Lala også, ja, rigtigt. Er det okay, så er det ikke helt slemt. Jeg tror faktisk, det er okay. Men han lå i hvert fald på den gode side af 2 millioner coins. Han har næsten 2 millioner coins. Han har nok snart Mendy i 93. Så ved jeg ikke, så er det nok Aouar, der er målet opgraderet.
ved ikke til hvem. Heldigvis ikke op til mig og skal klare. Det er jeg rimelig glad for. Det er nemt med min account. Jeg skal pakke alle spillere, før jeg kan bruge dem. Ja, vi fik jo også pakket en del special kort i dag. En masse forskellige farver, jeg ikke rigtig har styr på. Og hvad jeg har set på Twitter, så er det faktisk en god top 100 pakke. For det, der ligger for 2 mil, og så har jeg set for eksempel HK fra Sønderjysk, han fik lidt over 1 mil. Og jeg andre top 100 spillere ligger på sådan 1,5 mil cirka. Så det ser faktisk forholdsvis fint ud. Ja, vi siger tusind tak til Mehmet for at lade mig åbne hans rewards. Husk selvfølgelig at følge ham. Link i beskrivelsen. Og jeg smider like på den der video, hvis du vil se flere top 100 rewards. Jeg ved ikke, om det er det her, der bliver temaet resten af året, eller de kører den i de næste par uger, eller hvad der helt præcis kommer til at ske. Men ja, afslutningen på den der video. Kun lige den. Hvis du vil se flere top 100 rewards, smid like, subscribe, hvis du er ny, og ses vi igen næste gang. Hej.